Sebastian, fra en gul klub til en anden. Hvordan er det at komme til Skive? Jamen, det er dejligt at blive i de gule og blå farver. Skive, det er en rigtig dejlig by, dejlig klub med mange dejlige frivillige mennesker rundt omkring. En dejlig trup, gode mennesker, gode spillere, så det er et rigtig, rigtig fint sted at være. Nu spillede vi jo mod Kjellup i sidste kamp. Hvordan var det at spille mod din gamle klub? Det er altid en sjov størrelse. En kamp som Kjellup, det er jo på min og Maltes princip. Altså, det er jo en speciel kamp at skulle ud og spille. Fordi det er de gamle holdkammerater, hvor man kender til dem, man kender deres styrker, man kender deres svagheder, men omvendt så kender de også mine styrker og mine svagheder. Så det er altid en speciel kamp, fordi der er så mange følelser i klemme også der. Og det er det også for mig. Men nu vandt vi jo som sagt kampen 2-1. Var du tilfreds med din egen præstation? Ja, jeg synes jeg kommer udmærket for land. Jeg havde fået at vide, at jeg skulle huske benskinner, og det var dem, der håbede, at de ville trøste mig. Men jeg er glad for, at jeg trak det længste strå, selvom det var mod Kjellup. Vi skal spille mod Tarup. Hvad siger vi om dem? Ja, Tarup, det er et fint hold. Vi havde selv lidt problemer med dem, da vi spillede mod dem sidst. Det er lidt et specielt hold. De stiller sig meget ned, kører med en trebakkæde og fem på midten, hvor de følger mange af løbene. Så vi havde forholdsvis store problemer, og havde det nok ikke heller, havde det ikke været for vores storebror Mads Jessen, så havde vi nok fået et uafgjort der, hvis han ikke havde banket den ind, som han gjorde i den kamp. Nu har vi jo lige haft en forberedelse til kampen mod Dalum i morgen, og der fik du nogle specielle roller. Hvordan har du det? Er du bedst, når du er fri, eller når du er lidt mere låst? Jamen, jeg er jo en gadedreng, så jeg elsker at spille under frie tøjler, hvor jeg kan bolde mig lidt, som jeg har lyst. Men selvfølgelig så indgår jeg også i et fællesskab sammen med hele klubben, så det er også vigtigt, at jeg er ærekær, som Christoffer Østergaard han vil sige det. Så jeg nyder en fri rolle. Og bliver vi klar til at rykke op i første division? Jamen, det kan jeg svare med en one-liner. Ja, det er vi. Det er helt sikkert. Vi har haft nogle kampe, hvor vi måske skulle have haft lidt mere med, men sådan er fodbold. Men jeg tror 100% på projekten, og jeg er sikker på, når rejsen eller destinationen den hedder sommerferie her om et halvt år, 9 måneder, så er jeg sikker på, at den hedder oprykning for os, og den hedder første division.